Bror, kan du lage en vakker tegning på t-skjorten min? Jeg skal i et selskab. Nej, søster. Jeg må dreje et sted med én gang. Bror, hvis du ikke lægger noget på t-skjorten min, kommer alle til at gøre nar af mig i selskabet. Grejt, søster. Jeg skal lage et så vakkert design på t-skjorten din, at alle bliver stående og se. Bare giv mig lidt tid. Jeg kommer fra en fattig familie. Faren min har i mange år forsørget os gennem jordbrug. Men pludselig blev helsen hans vældig dårlig, og nu er han indlagt på sygehuset. Lejene har bedt om $7.000 for behandlingen hans. Men vi er bønder. Hvor skal vi få så mye penge fra på én gang? Derfor kom jeg hit til denne byen, langt fra hjemmet, for at male på t-skjorter og tjene lidt penge, så jeg kan betale for farens behandling. Nej, bror. Det er jo vældig alvorligt. Men jeg er også fra en fattig familie. Jeg har heller ingen penge. Søster, jeg beder dig ikke engang om penge. Du er som en søster for mig. Jeg er kanskje fattig, men jeg jobber hardt. Likevel, når folk ser videoerne mine, så hverken liker de eller støtter mig. Kanskje fordi jeg prøver at hjælpe de fattige. Nej, bror. Denne gang bliver det ikke slik. For de fleste, som ser videoerne dine, er ærlige og venlige. Akkurat som os. De vil helt sikkert like videoen din, abonnere på kanalen din, og i kommentarfeltet skrive, hvor mye batteri mobilen deres har igen. Se, søster, t-skjorten din er færdig. Wow, bror. Den er virkelig utrolig vakker.